Yes, der har vi fået sat vores tegning op til print her. Nu går jeg lige tilbage. Sådan der. Så det vil jeg slå mig lige. Den linje her, det er vores crop view, crop region. Den er synlig hernede. Der kan vi hide crop region, eller vi har den synlig. Når vi er over på vores sheet her, så er den uden for vores papirmarkering. Så det vil sige, at den vil ikke blive synlig på tegningen her. Men hvis den nu var synlig inde på tegningen, så ville den blive printet med. Om man synes, den skal være synlig eller ej, når man arbejder, det kan have sin fordel, det kan også have sin ulemper. Hvis man nu skjuler den her, så kan man, når man begynder at sidde og tegne, så kan man risikere lige pludselig ikke at kan finde ud af, at pokker blev et eller andet dag. Jamen, så kan det være gemt under den her crop region. Det skal man lige tænke over. Det er sådan lidt, hvordan man selv synes, det passer ind. Jeg sætter den til, at den ikke er vist nu her. Så går jeg om på min sheet, og i stedet for at printe det almindeligvis, så vil jeg gerne have det printet som en PDF-fil. Så jeg siger Ctrl-P, print, og så kan I se, at den står allerede nu her til Qt PDF Writer. Jeg kunne også have valgt en af mine printere, men jeg vælger Qt PDF Writer. Og så skal vi lige have lavet nogle justeringer her. Indstillinger. Vi er nødt til lige at være sikre på, at det nu også passer det, vi ender med at få lavet. Muligheden er her under Properties. Der kan vi vælge liggende eller stående. Den behøver ikke nødvendigvis at følge den standardopsætning, der er valgt ved printeren. Farve, sort, hvid, det er papirkind, det er sådan set ligegyldigt. Men det er ok, den ligger ned. Det er det, vi gerne vil have. Så har vi her print range, der siger current window, altså det nuværende window. Og så går jeg ned i setup her, settings. Der har jeg så lidt ligesom man kender fra sin hvorfor den lige hedder brother, det ved jeg ikke lige. Det er lige meget, men det her det er lidt ligesom vi kender fra vores printeropsætning. Størrelsen er A3, den er god nok. Der kunne godt stå A4 her. Eller, og den hedder landskab, det kunne også godt være, at den hed A3 portræt. Hvis man laver A3 portræt og udskriver den her, så får man et udsnit af den midterste del af tegningen, og ikke den hele. Den skal stå i et landskab her. Nøjagtig samme orientering som vores, nej det kan jeg ikke flytte, men som vores papir layout her. Men her er der i hvert fald mulighed for, og den saver jeg også, så kan jeg finde den igen. Og den kalder jeg A3 landskab. OK, så kan jeg fange den igen en anden gang. Hernede der laver jeg ikke rigtig noget. Det er den. Zoom, det er 100%, det er også rigtigt nok. Der kan man så gå ind, hvis man ikke kan printe den størrelse, som den er, så kan man gå ind og justere, så man printer mindre. Men nu sætter vi den til A3. OK. Og så siger jeg bare OK her. Godt nok, så starter den med at den kan rive det sammen, at trække det sammen til en enkelt. Men det er jo kun en enkelt fil, vi skal have printet. Det ser OK. Vi er lov til at tænke sig om et øjeblik. Og så skulle vi gerne få vores menu. Den kom der. Den gemmer den på skrivebordet. Filnavnet. Og der kan I se, den giver måske ikke nødvendigvis mening. Der tager den
en i Revit-filen og bruger det navn. Jeg kalder den her, den kalder jeg mit terrænsnummer K01. K01, det er arkitekt underscore. Så hedder den T, og så par 2 på en parentes, der burde have været et nummer i. Det vender jeg tilbage, kan I se en anden video omkring nummerering. K1 underscore, og så det her, det er version 02. Det gemmer jeg den som. Sådan der. Og så har jeg sørme en pdf liggende her. Når jeg åbner den, så er den printet i gåseøjne som en pdf-fil. Og man kan sådan lige ane ude i hjørnerne, at der har vi vores foldemærker fra papir. Og så er der god plads til at lave beskrivelser og signaturforklaring her. Og man kan også måske lave nogle notebeskrivelser her, hvis man mener, det er nødvendigt. Så simpelt.